I den her video der vil jeg vise lidt omkring, hvordan vi kan sætte noget, det bliver kaldt lidt for ekstra udstyr i forhold til tryktab. Jeg vil gerne vise, hvordan vi for eksempel kan sætte vores veksler ind, tryktab igennem veksleren. Jeg vil gerne vise, hvordan vi kan sætte, hvis vi har CETA-værdier, vi skal sætte på vores rørsystemer. Og jeg vil gerne vise, hvis nu man skal sætte en snavsamler på med en KV-værdi. Så hvis vi nu starter med veksleren og en eventuel snavsamler, der sidder oppe i starten heroppe, så tager jeg den til at starte med. Så jeg går ind i min high select. Vi ser lige, at den sidder som distribution til vores A1. Så jeg går ind i den, der hedder A1, så over i high select. Der højre klikker jeg på A1, og så siger jeg redigere. Herinde, der er det jo som en distribution, som jeg skal lægge de her ekstra tilbehør på. Så jeg går ned under distributionsrøret og ned under tilbehør, og lige til venstre for den, der er sådan 3 små prikker. Den tager jeg, og så kommer der sådan en menu op, hvor jeg kan tilføje. Hvis nu jeg skal tilføje en veksler, så kan jeg gå ind og finde en veksler inde på nettet. De fleste veksler er opgivet ved, at den har et eller andet tryktab, når der er et eller andet flow igennem. Så jeg kan gå ind her, så har jeg været inde og aflæse. Nu leger vi, at hvis der er 500 liter i timen igennem den her veksler, jamen så vil den have et tryktab på, lad os bare sige 15 kPa. Nu har jeg sat dem ind. Jeg kan ikke trykke tilføje endnu, fordi den stadig står nede den der, så jeg skal lige trykke væk fra den. Og så kan jeg trykke tilføje. Det er vigtigt, at man får trykket tilføje, for hvis ikke man får trykket tilføje, så kommer den ikke herop og ligge. Hvis man bare trykker OK, så den man tror man har sat på, den er slet ikke sat på. Det vi så kan se her, det er, at jeg sætter den her veksler ind, og med det anlæg jeg har, hvor jeg kun har 217 liter i timen, jamen så vil den have 2,83 kPa i stedet for de 15 kPa, den nu er opgivet til. Det var min veksler. Nu prøver jeg så at skal have sat en snavsamler på. Min snavsamler, som jeg har fundet, den er opgivet ved en KV-værdi, så i type, der går jeg ned den, der hedder KV-værdi, så skriver jeg hernede snavsamler. Og under KV-værdi, lad os sige, at jeg har fundet en, der hedder 5,7, så skriver jeg 5,7 hernede og trykker væk, og så kan jeg trykke tilføje. Nu har jeg fået en snavsamler på, og den har fået det tryktab, der nu er hen over snavsamler. Men på det her stykke, der har jeg også nogle bøjninger. Jeg har en 90 grader bøjning på mit fremløb, og en 90 grader bøjning på min retur. Dem tager jeg som CETA-værdier, så jeg går ind under den her, og så tager den, der hedder enkeltmodstande dp koefficient CETA, og så skriver jeg, nu har jeg 2 muligheder. Jeg kan vælge at så skrive bøjning. En bøjning har jo en CETA-værdi på en halv, så jeg kan skrive en halv ind, og så kan jeg vælge at sige, at der sidder 2 af dem. Ulempen ved at gøre det, er, at nu kommer jeg til at få 2 linjer heroppe, hvor der begge 2 er på en halv i CETA-værdi. Hvis jeg nu havde mange bøjninger, jamen så var det rigtig, rigtig mange linjer, der kom heroppe, og det var rigtig svært ligesom at forholde sig til. Så i stedet for, så plejer jeg at gøre det, jeg så siger, jamen, i stedet for bøjning, så skriver jeg bøjninger, og så 2 styk. Og når jeg har 2 bøjninger, så kan jeg jo lægge den sammen til en samlet CETA-værdi på 1. Og så lægger jeg jo, så jeg lige for, at den står på antallet, der hedder 1. Når jeg har dem her stående, så kan jeg sige tilføj. Og så får jeg mine 2 bøjninger på. Og nu kan jeg se, at jeg har et totalt ekstra tryktab på de her 3,04. Der er en, der ligger fra starten af, som er et T-stykke. Det er fordi, det mindste vi kan for at lave det her anlæg, det er, at vi går jo ud til et T-stykke, hvor vi så går op til en radiator. Så det er ligesom det mindste, der kan være på den her. Så det har den sat på. Så har jeg min veksler, min snavsamler og mine 2 bøjninger. Skulle jeg nu udbygge mit anlæg, så jeg begynder at bygge mere på efter A4 for eksempel, og jeg har dem her skrevet ind allerede, jamen så vil den automatisk køre tryktabene op med den ekstra flowmængde, der nu er igennem mit anlæg. Nu har jeg sat enkeltmodstanden på i mit distributionsrør til den her, så jeg trykker OK. Hvis vi går ind og kigger i den, der hedder kredsrøret, der kan vi jo gå ind og kigge. Der er allerede nu noget T-stykke, og det er fordi, det er det mindste, der ligesom kan være på den. Det er vores udgang for vores T-stykke. Hvis jeg nu havde, lad os sige, jeg havde en ekstra bøjning på et eller andet sted,
For at få det her til at fungere, jamen så kunne jeg gå ind her og sige zeta-værdi, skrive zeta-værdien ind, og så videre, så videre. Det har jeg ikke på den her, så nu lader jeg være med at sætte noget ind på den. Så trykker jeg annullér, og jeg trykker luk. Når først jeg har lavet ændringer, ved at jeg gå ind og sige redigér, så kan jeg ikke trykke OK eller tilføj, fordi den er allerede tilføjet. Så det øjeblik, jeg har lavet ændringerne, så har den automatisk rettet det til. Nu kan vi se, nu er mit anlæg færdigt. Det er ligesom det står her på min PI-diagram. Og når jeg står her, så kan jeg se, at jeg har 217 liter i timen. Jeg har et samlet tryktab på 11,1 kilopascal. Det er det, jeg skal bruge for at, ligesom at finde min pumpe. Jeg har taget alle tryktabene med, for dem har jeg regnet med ind på den første. Jeg har 55 grader frem. Jeg har 33,3 retur, og det er jo fordi, at jeg har 4 radiatorer, som har 35 retur, og så har jeg fra gulvvarmeshunten noget, der kun er 30 retur, og så regner den selv blandetemperaturen ud, jeg får tilbage til min veksler. Nu har jeg, hvad jeg skal bruge for min pumpe, men det kunne være, at jeg også godt ville have en lille smule mere end det. Så hvis jeg går ned i bunden, ned under den, der hedder resultater, trykker ind på den, nu står den over på min artikelliste, så nu kan jeg gå ind og se, hvad er det egentlig, jeg skal bestille for at få det her til at køre. Hvad er det for nogle TA-ventiler, jeg skal gå ind og bestille. Oppe i toppen, der står Calypso F-Exact 10 lige gevind, og med TA 3. Det var dem, der var til min gulvvarme, som jeg lod stå. Så nu kan jeg se, at dem her, dem skal jeg ikke bestille, fordi de er jo med som en del af min gulvvarmeshunt. Så skal jeg bestille 4 Calypso F-Exact 10 med halo heads til. Så der står herover, hvor mange jeg skal have. Der er en referencepris, og der er også en samlet pris. Jeg er sikker på, at I kan få nogle bedre priser end det herover, men det er ligesom udgangspunktet. Og så har den herover også, hvad er det for nogle VVS-numre, hvad er det, vi skal gå ind og bestille. Der er min STD-ventil, jeg skal bruge. Jeg er sikker på, at den STD-ventil, der er til gulvvarmeshunten, og den STD-ventil, der er til vores, over til vores pumpe, der hvor vi har vores, hvor vi laver vores kontrolmålinger på. Herover der har jeg så en reguleringsventil, det er den, der hører til shunten, så den vil jeg heller ikke gå ind og bestille. Jeg kan også gå ind i min rørliste, så kan jeg se, hvor meget jeg nu skal bruge. Jeg kan også se, at jeg har noget 12 mm. Så nu har jeg mulighed for at gå tilbage og sige, at jeg vil faktisk slet ikke bruge 12 mm, så jeg skal gå ind og finde 5 meter 12 mm, og have ændret dem til at være noget 15 mm derinde et eller andet sted. Det gider jeg ikke gøre lige nu, men det er sådan et sted, hvor man lige kan tjekke, har man nu gjort det, som man gerne vil. Så kan jeg se, at jeg skal bruge noget 15 mm. Jeg kan se, hvor meget jeg skal bruge. Jeg kan se, hvor stort det volumen, der er i rørene. Jeg kan se 18 mm, 22 og 28 mm. De 28 mm, der er der, ligner unægteligt dem, som jeg har i min gulvvarmekreds. Så dem skal jeg nok ikke gå ind og bestille. Så kan jeg også se, hvor meget gulvvarmeslange jeg skal bruge, og hvad vandindholdet er i der. Her der har jeg det vandindhold, der er i alle mine rør i det anlæg, jeg har opbygget. Det kan jeg jo bruge til at finde min ekspansionsbeholder med. Det jeg mangler for at kunne finde min ekspansionsbeholder, det er, at jeg mangler i forhold til vandindholdet, det vandindhold, der er i selve radiatorerne. Når jeg går ind og dimensionerer min radiator, så går jeg jo ind samtidig og skriver ned, for det første, hvad for nogle størrelser der er, men også, hvad er vandindholdet per meter radiator i de forskellige størrelser. Og så kan jeg få mit vandindhold i min radiator. Her har jeg mit vandindhold i min rør. Og så har jeg egentlig, hvad jeg skal bruge i forhold til volumen, for at finde en passende ekspansionsbeholder. Nede i den næste hernede, der har jeg mine termostatventiler. Der har jeg, kan jeg se, alle mine radiatorer og min gulvvarmekredse stående. Der står, hvad det er for en ventil, det skal være. Der står, hvad for en indstilling, jeg skal sætte den på. Hvor meget flow, der skal være igennem. Og hvad tryktabet skal være henover dem. Alle sammen ned igennem. Og hvis jeg har sørget for at gøre, som der nu står i mit PI-diagram, så kan jeg jo nu begynde at gå ind og så sætte nogle tags på, og så sige, jamen den radiatorventil, der er der, det skal være en Calypso F-Exact 10. Der skal et flow igennem på 35,4 liter i timen. Der skal være et tryktab på 5,94 kilopascal, og den skal have en indstilling 5. Den skal have et halo head. Jeg kan gå ind og skrive alle de her oplysninger på. Så kan jeg gå ind på radiator nummer 2 og skrive, hvad den skal have, hvad det skal være for en, hvad det skal være for et flow, tryktabet og indstillingen, og sådan kan jeg gøre med alle mine ventiler dernede igennem. Jeg kan også
Hvis jeg går tilbage til projektet, gå ind og se, hvad er det for nogle rørstørrelser, den foreskriver de forskellige steder. Og så kan jeg gå ind og lave tags på her, og få de korrekte rørstørrelser på mit anlæg. Det samme op til hver radiator og retur. Det samme på gulvvarmerørene, og jeg kan få alle de her værdier på, så jeg kan få tag på min rør, sådan så når det skal ud og bygges, så kan man se, hvad det er for nogle rørdimensioner, der skal bruges de forskellige steder. Og under reguleringsprodukter, der står, det her det er en reguleringsventil, den vil bruge over på shunten. Hvis jeg havde opbygget et større anlæg, hvor jeg havde begyndt at bruge nogle større reguleringsventiler, hvor det ikke bare var til nogle radiatorer, men det måske var til nogle væsentligt større varmegiver, jamen så kunne jeg, når jeg har arbejdet med det, gå ind og se, hvad er det for nogle reguleringsventiler, der skal sidde, hvad er KVS-værdien, hvor meget flow skal der være igennem, hvad er tryktabet hen over dem, hvad er det for en aktuator, jeg vil have på, hvad er dens gangtid, hvor stort et lukketryk har den, hvad for en strømforsyning skal der på, osv. Sammen med VVS-numrene. Og på mine balanceringsventiler, jamen der kan jeg se mine 2 ventiler, og så den der STD10, som jeg snakkede om før, det var den, der sad over på shunten. Den kommer jeg til at se bort fra i den her, men jeg kan i hvert fald se den, der sidder over på pumpen. Jeg kan se, at det skal være en STD15. Jeg vil gerne have 1 kPa hen over den, og den skal indstilles på 3,59 omgange, for at få et tryktab på 1 kPa med 217 liter i timen igennem. Så det kan jeg gå ud og indstille den på fra starten af. Så kan jeg bagefter gå ind og lave mine kontrolmålinger for at se, om den indstilling så også passer med det, når jeg står ude i den virkelige verden. Det var de her små ekstra indstillinger, små ekstra dele, vi kan lægge på inde i HiSelect, og hvad er det så for nogle resultater, vi har til sidst, og hvordan vi kan bruge dem.